Er det en ugle? Hvad bogstav er der der? Hvad for noget? Et O? Godmorgen. Klokken den er, det er formiddag, og vi er på vej til at gå med Coco. Og så prøver vi at tage til ballet med hende. Hun har ikke været til ballet siden den allerførste gang. Startet op på grund af ferie og sygdom og hospital og alt sådan noget. Vi er godt nok mega snottet nu, men hun har fået den del der, som var penicillin i går. Nu er det bare snottet hoste. Jeg har også snottet hoste, men det er en halv time, og vi satser på hende. Jeg synes, det er fedt imens. Det er godt for hende. Og så skal vi se, om vi kan finde nogle store kasser i Silvan bagefter til poolen. Der er vores hoste. Så nu ser vi, hvordan det går. Er du klar til at komme til ballet, Haley? Må jeg se dig? Og dig og mor har ja. Nu vil du måske gerne gå til ballet alligevel, ikke også? Ja. Ja, så det skal vi snakke med dem om du kan komme til at gå igen. Men ikke i dag, så må det være næste gang, ikke også? Men det må du gerne, hvis du vil. Hvad så skal jeg? Er du klar til ballet snart? Ja, vi har prøvet at gå til det for mange gange før. Hvad skal vi nu? Nu skal jeg vinde. Det er ikke sikkert, du vinder. Vi skal hen i Kids Cool Shop, hvor man kan vinde en bamse. Ja, og den er regnbuen. Man skal finde nogle bamser med nogle bogstaver på. Tror du, vi kan det? Og så skal vi være med i konkurrencen. Det skal vi. Det tror jeg. Var du god til ballet i dag? Og godt. Okay, vi skal finde bamsen i butikken, hvor stolen, skoene står i ring. Det tror jeg, det er skoringen. Så skal vi finde bamsen i butikken med et name i navnet. Og det name. Så skal vi finde bamsen, hvor børn kan ønske. Det tror jeg er ønskebørn. Og så skal vi finde bamsen i butikken, hvor der er mange idéer til bøger. Og det er bog og idé. Så vi skal hen i ønskebørn og name. Det vil vi lige gå forbi, så dem tager vi først. Og se her. Det her det er ønskebørn, Zoe. Og kom med. Her skal vi finde en stor bamse med et bogstav om halsen. Kan du hjælpe mig med det? Det er herinde i butikken. En stor bamse. Så kom med. Kan I se en stor enhjørning, lyserød enhjørning bamse? Så skal vi se, hvilket bogstav, der står om den. Hvad bogstav er det? C? Så kan du huske, hvilken butik vi er på vej hen til nu? Name it, ja. Og den ligger lige her, den er helt ny. Der skal vi også finde en stor bamse inde. Det er den butik, der er lige herinde. Jeg færdig? Er det en ugle? Hvad bogstav er der? Hvad for noget? Et O. Så skal vi skrive O. Prøv at se, så skal du skrive O her. Ja. Vi skal i skoring og i bøjden. Nu skal vi lige med elevator op. Vi skal have den der. Ja. Vi skal ind i en skobutik og finde en stor bamse. Jeg går herud og kigger. Kan du se den? Den her vej, Haley. Haley, den her vej. Ej, hvad er det for et bogstav? Hvad er det? O igen? Så går vi ind og finder den sidste bamse. Så prøv at vende bogstavet om. Nej, det var ikke det, vores hund hed. Hvad bogstav er det? Et L. Kan du skrive 6 nedenunder? Kan du også skrive hvidt? W-I-T-T. Kan du huske det? Det står heroppe, hvis der
W-I-T-T. Ja. Hvad er det? Det er faktisk den der, tror jeg, man kan vinde måske. Den er fin. Skal jeg skrive det, eller vil du skrive det? Det kan. Og den har jeres begges yndlingsfarve, et blåt og et orange øje. Ej, det er sejt. Nu skal du skrive. Ja. Ej, der er bamse ind i den. Mm, den kan man vinde. Den kan du godt vinde, hva'? Ja. Hvad? Nej, du var ikke godt. Klokken er ved at være 8. Jeg vil hoppe i bad. Tak fordi I så med på den her vlog. Jeg tror, det blev 2 vlogs. Den ene, hvor at vi er til ballet, og i sidste 2, hvor vi laver den her konkurrence i Cool Kids Shop. Eller Kids Cool Shop. Og så har jeg så fået rykket det meste af poolen på plads, efter at vi købte de der kasser i Silvan, som er næsten færdig. Så skal lige ordne nogle flere ting. Og så var vi også så heldige at se Flying Super Kids Show, der også filmer. Så det bliver 2 vlogs. Men tak fordi I ser med. Giv os lige et like. Abonner også lige på kanalen, så ses vi næste gang. Hej. Peace out.